Velkommen til den talende cursor. I dag skal vi snakke sløring. Vi skal sløre den her ældre dame, som i den her scene bliver udsat for et tricktyveri. Det første vi gør, vi skal over i vores projektmappe og have fat i vores effektvindue. Og der skal vi ned i den, der hedder Image, og vi skal have fat i en blur effekt. Den trækker vi over på vores scene her, sådan. Men det kom der jo sandt for dyden ikke nogen sløring ud af. Og det er jo fordi, at vi befinder os i Edit toolset, vi skal over i Effect toolset. Shift F11. Det gør vi sådan. Og så kan jeg personligt godt lide at give det noget mere plads her, så vi kan se, hvad der foregår. Sådan. Det første, der skal ske, det er, at vi skal have fundet en form, der kan dække hendes ansigt. Vi går herover i effekteditoren, og vi tager en oval her, og den tegner vi så her, og den bliver sådan lidt sådan. Jeg plejer gerne at tegne den cirka dobbelt så stor, som det, den skal dække. Yes. Og så kan vi se hernede, der er sådan nogle lyserøde trekanter. Det betyder, at det er keyframes. Og her passer den jo meget godt. Lad os se, hvad der sker nede i den anden ende. Der passer den ikke så godt, så vi siger, at den skal havne hernede. Det vil sige, at undervejs flytter den sig fra den keyframe og ned til den keyframe. Og jeg er godt klar over, at der er nogle steder her, hvor den lige skal justeres til. Men det vender vi lige tilbage til. Først skal vi have gjort noget ved selve udseendet. Og det betyder, at vi skal have valgt begge keyframes. Jeg holder Shift-tasten nede, og så klikker jeg på den her, så nu er de begge to valgt. Vi går herover i Blur, der er både horisontalt og vertikalt, og det er dem begge to, vi skal have fat i. Vi starter med den horisontale og skruer den ned til hvad? 6, 7, 8 stykker. 8. Så vælger jeg den der ned, og så kan jeg på det numeriske tastatur bare taste 8. Så hopper den derned. Det var meget skønt. Så er den så nogenlunde, som jeg vil have den. Men jeg vil gerne have den feathered, det vil sige lave en blød kant fra ringen her og så ind mod centrum. Og her kører de to horisontale og vertikale heldigvis ens, og man kan se herover. Så, nu kan vi se. Og sådan. Så er jeg tilfreds med det. Så går jeg op til start keyframen, og så skal jeg lige have fat i tastaturet, fordi heroppe på toeren er der en tast, som sender cursoren 10 billeder længere ned ad timeline. Den skal vi lige bruge. Tilbage til der, og så trykker vi på toeren. Ja, og den dækker stadigvæk. Nu vil jeg gerne justere den lidt. Så prøv at lægge mærke til, hvad der sker hernede, når jeg begynder at trække i den. Sådan. Den laver automatisk en ny keyframe. Og vi kører videre derned af. Og her vil jeg også gerne lige have flyttet den op. Og den laver en keyframe. Og her vil jeg faktisk også lige have den flyttet derud. Sådan. Så tror jeg, vi er hjemme. Så har vi en sløring. Og vi kunne jo lige tage og se det. Heroppe i Special er der en praktisk en, der hedder Play Full Screen. Den hedder Ctrl-Shift-F. Sådan. Og så bare tryk på mellemrumstasten. Her viser overvågningsbilleder, hvordan 5 østeuropæiske piger omringer en ældre kvinde og stjæler hendes pung. Her viser overvågningsbilleder, hvordan 5 østeuropæiske... Så det var jo ikke så ringe. Så sådan slører man i princippet. Hvis der er mere bevægelse, så skal der flere keyframes ind selvfølgelig. Men i princippet er det sådan, man gør det. Det er ikke særlig svært. Det er bare med at komme i gang. Slut her fra den talende cursor.